Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi prøve noget meget grineren. Det er sådan en meget bimse og fun dag, vi sidder og spillet, og det gik bare helvede til, fordi det er skill-based matchmaking, det er lort. Så det vi gjorde, det var, at det var en af jer, der skrev det. Jeg kan ikke huske, hvem det var, men dig, der skrev det. Mange tak, det var en meget sjov idé. Det vi gjorde, det var, at jeg har en second account, som jeg lavede for lang tid siden, som hedder Kena. Så det vi gjorde, det var, at den joinede vores lobby og blev party leader, altså dem vi kom ud. Det var så, vi går ud fra, at det er mobilspillere, det var i hvert fald ikke gode spillere. Ej, det var dumt. Og så prøvede vi at carry ham til et win, og det er lidt ærgerligt, at jeg ikke kunne filme sådan mig selv, mens jeg var, altså, ja, jeg havde sådan mobilen liggende nede, så hvis jeg døde for eksempel, så sad jeg lige styret ham og prøvede at få ham ind i zone og sådan ting. Det er lidt ærgerligt, men det var meget grineren. Det var rigtig, rigtig sjovt, og det er godt, at vi prøver det en anden gang også, hvor vi har, ligesom har en bot med på at se, hvor mange kills vi måske kan få. Fordi dem, man møder, det er ikke så, de er ikke så gode. Så det var meget grineren. Så det får I nogle clips af her. Jeg overhovedet venter med min egen, ja. Invite to party. Kom så, Code Kønne. Ja, det hedder den ikke mere. Nå, det var den med streamsnappet, hvad jeg tænker på. Ja. Jeg kommer han! Oh, mobile! What? Nej, Kønne, han skal være party leader. Åh, ja. Manage, make party leader. Nå, jeg skal måske lige have lyden af min telefon. Bare hør ned. Ready up, og sådan det er, dreng. Jeg tror ikke, den kører på party leader. Jeg tror, den kører på, hvor mange der kommer. Vej med holdet! Så er jeg dobbelt. Åh, ja. Det har gået med på hans niveau. Ja, du er dum. Det var dengang, jeg skulle have det skin der, for det var Twitch Prime, der indtaster den forkerte mail. Nå, så du... Så har jeg, derfor har jeg den på det her. Det er altså vildt. Hej! Skal lige opklare, hvem så nu går det. Så, nu bliver det vildt. Så. Så, øj. Show. Men du kan få den. Du kan få den til at rest og så sådan noget med. Den der skal altid bare lande med en reboot dagen. Så er der bare en, der collecter kortet, og så... Han kommer til at lande et eller andet sted. Det er ikke mig, der kommer til at styre det her. Det kan han kommer til at lande deroppe, så er reboot-banen lige derinde. Det er perfekt. Hvordan I måder jer? Lige, drenge, 2 sekunder. Hvordan fanden åbner jeg mappet, så? Men du skal jo ikke spille på den der. Jamen, jeg vil bare lige sætte en marker, jo. Nå. Ej, jeg vil kun løbe 3. Ej. Så er det vel godt, det her. Hvad den der ud? Han nok. Og på taget? Ja. Okay, drenge, nu sender jeg min decoy ind. Hvordan autorunner jeg? Sådan der, autorun. Han kommer den her vej nu lige med, tror jeg. Hvor er Kønne? Kommer nu. Er I nok? Okay. Shit. Ja, Kønne, han er her. Hvem er det? De kommer op på taget, op på taget. Hvad er det? Det kommer et andet hold også. Jeg kan sidde og race et eller andet sted. Der er mange ting. Det er rigtig ærgerligt. Så der er en mere her. Jeg mister måske lige 3 skud. Så! Det er mobilspiller! De er elendige! Så er det Kønne, nu kommer han! Ja, det går ikke! De løber bare, der er mobilspiller! Nu kommer jeg. Tror jeg. Næh, hvordan fanden gør det? Jeg kan race'er herinde. Jamen, jeg gør ingenting. De bygger ikke eller noget, dem her. Så kom... Jo, de gør. Så. Nej, de gør ikke. Pick up. Så. Alle dem, jeg har set, har bare crouchet rundt og sådan noget. Så Bimse, nu bliver det godt. Er Kønne den rigtige døde? Jeg er den rigtige Kønne er død. Den falske Kønne, han ligger her og kravler rundt. Ræsser du den anden, så tager jeg den ene. Ja. Du ræsser den ene Kønne, jeg ræsser den anden. Så det er gået meget bedre for os. Jeg mener selv, jeg har 4 kills. Alle dem, vi er imod indtil videre, har været elendige. Det er dumt det her. Is. Så kaster jeg lige meds til mig selv her, og så... Er der jeg har en medkit, fake kønne. Nej, men jeg tager bare data her, det er fint. Hvordan bruger jeg dem? Ja, med bilen taget. Det er det, jeg konet min bot her. Det er mig, men jeg prøvede at spørge den anden, så den kom med i fred. Nå. Yes, kønne faste FK. For at synge, du var den anden kønne bare rundt. Jamen, jeg er altid lige, jeg kunne tænke mig at lige prøve at nakke mig selv med det her. Skal lige ind i zonen. Åh, det er sgu forkert. Det er sådan der. Farvel, falske kønne. Hvad? Hvorfor falske kønne her? Han overlevede. Nevermind.
Du skal da ikke dræbe falske kønne. Vi skal bruge den til at rest senere. Kan du ikke følge den missionen? Altså, det er vores challenge. Falske kønne skal være med. Okay, vi skal den her vej. Autorun. Sæt den ned i busken der. Den der vild. Han løber den vej der. Go. Ja, vi skal beskytte falske kønne. Hvordan gør jeg det her? Så op. Hvordan fanden hopper jeg ind? Så skønner. Så. Jeg er i båd med begge kønner. Det er en fræk trækant det her, hvem? Når den hvide bro sejler en båd med to. Koden den vippede og kønne, han skreg og kønne, jeg elsker dig. Jamen jeg ved ikke, hvad man gør. Der måske. Så! Jeg kan også lige så går han bare. Jeg tror kønne bliver skudt. Næh, jo. Beskyt ham! Du må, ja, du må lige sidde der og dab. Kæft, der er boost på. Ej, hvor han larmer. Ej! Nej! Nej! Vil du ikke ramme ham? Nej! Det er bare... Jeg mener det! De står alle sammen stille! Ja. Nej, din tart! Ja! Nej, jeg hader dig. Du er sådan en muskelbuks. De er alle sammen. Det er computer, vi er imod. Ja, det er det. Giv mig nogle... Giv mig noget mat. Her, for givende brug det der. Jamen... Fake kønne. Okay. Hvordan fanden lige være båden så? Giv mig nogle shields, mand. Jeg har ikke noget shield. Nej, jeg skal ikke styre. Nej, jeg skal ikke styre. Sådan der. Der er 27 liv i de games her. Lidt musik. Og der er folk, der bliver nok af stormen. det er bot games. Hold kæft, en fest. Det er bot games. Det er godt games. Nu kan man morre sig igen. Vi skal bare lige huske at markere ham, stedet hvor han ikke lige er blevet klart. Hvad han pikker ikke mig? Nej. For helvede! Han er crash ham her. Ja. Jeg var lige ved at dø til en paraply. Altså, I kan ikke sige, at det var uheldigt, dem vi har mødt. Ej. Eller heldigt, dem vi har mødt. Ej. Fordi de er helt kort, dem vi har mødt. Ja. Jeg er lige ved at dø til en af dem, for han har bare holdt dem i bunden. Dem der, de stod fuldstændig stille. Og bare stod og kiggede på mig. Jamen, jeg kønte med hver gang. Yes. Skal vi bare parkere ham her? Skal jeg få det sted, han kan stå? Ind under broen, og så laver vi en base jamen der. Ja, gennem ham under broen. Sådan, så du står der lige så fint. Der er nogle vægge, sådan der. Ja. Sådan der, og så laver jeg sådan en vægge herovre. Sådan der. Og så tag. Whoop. Sjovt tag. Sådan der. Så lader vi bare kælde sig her, og så går vi videre og dræber resten. Og når han ikke lige så ender vi. Man kan bare høre den der. Fucking man. Det er sindssygt, man. Jeg håber, andre hører det lige så højt. Altså, jeg kan stadig høre min herovre. Ja. Så nu bliver folk andet sådan helt herovre. Ja. Den fortsætter bare ikke så længe. Det er overvældig. Blod. Ja, jeg ramte vandet. Nej, det gør den ikke. Den ene går. Den ene er dinget. Der er en, der cranker. Der er en, der cranker. Fuck. What? Og for bakken? Shit. Og der er de gæster, hvad hedder det der? Kønne. Ja, kommer. Det er cracked om fisken. Fisken har 1 HP. Jeg er crank. Okay. Jeg blev bare totalt laser. Ja, du er bagfra. Ja. Han mindstede bare stille. Det var... Wait! Hvad er fucking hel? Jeg bare hører bare dab musikken derovre. Han er FG. Det er ikke mobilspillere. Ellers så er det bare meget gode. Ja, det kan godt være. Det må jo være nogen på computer, som gør det samme. Tror du ikke det? Eller det kan godt være. Et eller andet sted. Wait. Ja, lige under. Lige der, du ser ham. What the fuck? okay.
Late hold on that, I'm back. Er der lige været nogen nede nordøst? De fighter. Nej, det er ikke klædt okay. Ej, hvor sur, at jeg skulle døde. Ja, det er vildt noget. Jeg stod bare over bakken over dig, så sådan laser de det bare. Ja. Oh, fuck, man kan ikke gøre det derinde. Han er ikke inde. Åh, nej. Okay, I skal få ham ind. Ja, det er rigtigt. Du er nødt til at få ham ind. Ja, det er rigtig godt. Så vi har musik hele vejen igennem. Det bliver rigtig godt det her. Ja. Der går der koncert på torsdag eller noget der. Det er vores egen koncert. Vi holder vores egen koncert. Hvem bliver nakket? De er ikke. Prøv at se, jeg tror ikke, du pusher. Oh my god. Jo, kom nu. Jeg er på jer. Ingen ramt. Ikke igen. Oh my fucking god, så sniper han bare igen. Kan han se mig her? Nej. Jeg elsker mig stadigvæk. Jeg har bare 0 mass, det var der med. Nå. Jeg har 300. Du kan få 300. Jeg ved, hvad de andre tænker. Nej, kønne! Nej! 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 Okay, challenge failed. Åh nej. Det er det nemmeste kill, jeg nogensinde har fået. Så er der ikke mere musik. No. De ser nede fra Red. Ja. Du ser dem til højre. Nej, eller Bimse. Nej. Ja, de sidder og racer. Ellers så har de racer. Jeg kan ikke se. Ned under det træ her. Han er skal. Nice. Men kønne død. Det var også dårligt. De pushede os ikke engang, da de blev 3-1. Dårlige spillere, der sniper der to gange. Jamen, jeg har ikke nogen match den gang. Jeg stod stille, for jeg tænkte, ej, de fatter sig, at der ikke noget. Og så stod han bare og kiggede på mig. Oh, what the fuck. Det virker. Vi skal lige have en, hvor at... ja, hvor vi alle er med. Kønne, han overlever til sidst. Ja. Der kan jeg lige spoil og sige, at Kønne, han har fået en victory umbrella. Den tror jeg, han er rigtig glad for. Kønne! Hvad? Ja! Yes! Nej! Vent! Det der! Nå, for kom nu! Hvordan gør man det? Kom nu, Kønne! Jeg ved ikke, hvordan man gør. Nej! Jeg står bare og kigger på dig, der sker ingenting. Han er helt deroppe. God dreng. Kæft, han hygger sig. Og i dag, han er landet her. Og jeg bare, jeg er død her. Der er en, han lige kom ud af strømmen, det er ikke klar. Så stod han der holdet vinkler. Retail, okay. Nej, jeg blev skudt på! Nej! Ja, kønne død. Pas på, der er granater. Ja, der var nogen dag. Jeg kan fortælle, at jeg bliver carried over i retail. Det kan vi lige se her. No! Nej, kønne! Jamen, det gør jeg. Okay, vi skal afsted. Jeg ligger over i retail. Vi skal nå at få ham op. Ja. Yeah. Okay. Skal jeg racer rigtig kønne, du skaffer fake kønne. Vi tager kortet, tager du. Ja, jeg tager kortet nu. Nu vil jeg ikke vende mere. Sådan der. Så. Sådan der. Så du kommer over i retail, Bimse. Så ser en af hende helikopterne, og den anden går efter at race. Ja, jeg skal nok have en helikopter. Det kunne være sjovt, at du ikke lige havde noget mass til at bygge det. Nu er det spændende. Hvem bliver rebootet først? Kønne eller kønne? Ja, ja. Kønne! Jeg fattede ikke lige, vi overlevede det der. Hvem kommer først? Fucking el! Han. Vi skal vel bare flyve ind og få okay, se jer. Overramp. Og der. Ja. Der, get to the job her. Jeg får lige en achievement også. Kæft en gud. En gang til. Jeg måske lige lidt fuck der. Næh, måske. Kunne du lade mig bruge den par by der? Nej, 1 HP. Sådan der. Jeg laser. Holy shit. Det er nok. Liam Miller. Oh, på mig.
Okay, der er en med mig. Wait, der er ikke byg. Ja, jeg sidder lige her i fængsel, så sidder Razer. Holy shit, man. Der er altså nogen, som bare laser. Jeg blev totalt ultra laser. Han prøver at race igen her. Nice. Der er en mere. Ikke først. Oh my god. Nå, så kommer kønne. Ej, jeg skal ikke. Jeg skal lige. Jamen, der er på. Oh, fuck mig. Oh shit, jeg har ikke noget. Sådan der. Det har jeg. Godt. Jeg står oven i det. Wow. Jeg kigger slet ikke. Jeg cranker lige hernede. Jeg hoppede lige. Fuck, jeg er god. Ej, nu skal jeg bygge for at komme. Fuck. Så. Kan du ikke bare flyve hen og reste sådan? Op på taget. Du kønne to helikopter. Nej, jeg skulle skifte sæde. Kan være pilot, du kunne bare køre selv. Jeg ved ikke lige, hvordan den anden den. Jeg ved ikke, hvad jeg er gang i. Hvordan fanden han er. Det er hurtigt nu, det er rigtig hurtigt. Og så, nej, jeg kan ikke, hvorfor kan jeg ikke, sådan der. You need to run. Så, nej, så, og så, nej, den blev eksplicit. Og så, nej. Bare glem det. Bare fokusere på at løbe lige ud. Så her, fordi jeg kunne kone der så mange gange, kan jeg godt fortælle dig. Jeg blev skudt. Drenge, jeg blev skudt. Nej, hvorfra? Jeg ved ikke, jeg har ikke lyd på jo. Jeg stiller mig lige i den bus der. Jeg er ikke rigtig skift spiller, det der. Jeg vil godt lige se, hvad Pimps han laver der. Det var en flere din egen ramme, du smadrede derfor nok. Ja, var det godt. Så jeg har nærkest ja. Fem herovre. Jamen, det er ikke nogen gamer, vi er imod, siger jeg og død, men altså. Det er jo røvgrineren her. Hvorfor har vi ikke gjort ikke der noget mere? Ja. Okay, man føler faktisk, at man hyggede sig igen. Ja, vi skal beskytte kønæ. Men næste gang, hvis vi skal gøre det, så skal du have lov til at sidde super bi, for det er lidt... Altså, det man skal sidde sådan og skifte hele tiden, det er lidt svært. Prøv igen. Vi er inde i zonen, godt nok. Kan jeg lige få det drop her, så kan jeg få noget på. Der er spawnet en helikopter. What the fuck? Han kommer, jeg sætter lige autorunnen der på. Sådan der, så kommer han løbende okay, stille. Okay, så kør, Bimse kører til... Åh, de sidder fire mand i en busk! Det er så fire mand i en busk her! Oh no. Så råber han bare. De sidder fire mand i en busk! Ja, der er en med 1 HP. Au, var de laser? Det var da sindssygt. Men vi skal lige nok... Okay. Jeg gik ind i busken, så sad de fire mand derinde bare sidder oven på hinanden. men vi fik beskyttet kønæ i hvert fald. Jeg fik 13. Ja, så fik 2 eller 3. Jeg kan fortælle jer, at kønæ, han sidder fast i en sten. Der er en sten i hans... han prøver autorun, det kan han ikke. Der er en sten i hans bukser. Er bare sten, faktisk. Og en pin. Ej, okay.